Her med anden søndag i advent, og Henning, vi skal, eller jeg skal starte med at byde dig velkommen. Det skal jeg med fansene i baggrunden, som forhåbentlig sidder og følger med. Kan du ikke fortælle lidt om dig selv? Jo, det kan jeg godt. Jeg hedder Henning Jensen. Jeg er i dag 73 år. Kom til Fremarmer i 1964 fra Dragør Boldklub, og jeg spillede i 10 år. Jeg havde spillet på skolelandsholdet sammen med et par stykker fra Fremad, derfor så var det naturligt at vælge Fremad, da jeg gik ud af skolen. Jeg kom på ynglingeholdet, første yngling, et år, og så rykkede op som senior, hvor jeg så spillede, men var uheldig at brække fingrene hele tiden. Jeg stod på mål jo, og Ole Larsen, han var svær at slå af, men jeg fik der nogle kampe, i hvert fald 10-12 stykker på førsteholdet, men fingrene brækkede stadigvæk, og hånden brækkede også, og så stoppede jeg som 20-årig. Du fortalte mig lige før, inden vi startede interviewet, der var noget med en brækket finger, og så var der en herude i rummet bag mig. Ja, det er korrekt. Vi havde en fysioterapeut, eller klog mand i hvert fald, der hed Korfitsen, kom ud fra Hvidovre Boldklub. Og da han så min finger, så sagde han, den kan jeg godt klare. Og så sagde han, læg den lige op på billiardbordet, og så greb han billiardkø, og så knaldede han den ned. Det var også, næste dag kom jeg med hele armen i gips der. Og hans kommentar var, nå, var den brækket? Så der røg igen 6 uger der. Ja. Men det skete lidt for ofte, og det var grunden til, at jeg stoppede. Ja. Og du stoppede som sådan. Det var med at spille, men du flyttede ind i en anden rolle. Hvad var det for en rolle? Jamen, jeg kom ind i en rolle i 71 ved generalforsamlingen. Der var de lidt ældre spillere kommet til mig og spurgte, om jeg ikke godt ville gå ind som spiludvalgsformand eller spiludvalget. Og det sagde jeg så ja til. Og der var jeg så i 2 år. 71-72. Første år en oprykning ved at slå Lyngby den sidste kamp 1-0. Næste år, der sluttede vi med at spille en afgørende kamp mod Esbjerg, hvor vi spillede 2-2, hvilket var nok til os her i Sundby Idrætspark. Der var rekord dengang, 8.991 tilskuere. Og vi havde været i pokalfinalen også mod Vejle og i Europacupen, hvor vi så er ubesejret. Der havde jeg nok fået nok, eller rettere sagt, familien havde nok fået nok af det her fodbold. Så det var på tide, jeg fik en pause. Det var jo faktisk fuldtidsjob at være UK-chef i Fremarmer. Så kom jeg ind i bestyrelsen som sekretær, også på spillernes anfordring, og skulle så tage mig af førsteholdet. Så jeg fulgte den jo i mange år efter, helt frem til 85. I mellemtiden så var jeg blevet manager et år, men der var skiftende træner, betalt fodbold kom ind og så videre. I 85 så måtte jeg stoppe, fordi jeg skulle ind i min fars firma. Ja, firmaet Bakker er jo 120 år gammel der, var i Bakkers familie i 3 generationer, og nu er det i Jensen-familien i 3. generation, i det min søn har overtaget den, da jeg blev 60 år, fik en blodprop og ikke kunne arbejde mere. Men det er dejligt at se, at firmaet kører videre, og nu har der været coronatider. Det er klart, det kan alle mærke, men det er der stadigvæk, og det bliver der heldigvis større og større. Så jeg ønsker min søn Peter alt muligt held og lykke. Og lad os komme tilbage til Fremad fodbolden, fordi ja. Som du snakkede om det her stykke op gennem 70'erne, så frem til 85, hvor du er med, det er Der er du rigtig tæt på 2 store fodboldpersonligheder, som vi skippede til en meget, meget stor klub i Europa. Ja. Lad os tale lidt om Frank Andersen og Søren Lepping. Ja, så Frank var jo rent fremaddreng og var et naturtalent, og det var også godt klar over. Men altså, han kunne drible udenom, jeg ved ikke, hvor mange mennesker på en gang der, så kunne han starte forfra. Han kom på ynglingeantallet og blev gode venner med Søren Lerby, der var et år eller halvanden yngre end Frank. Og han blev ved med, da han rykkede op som senior, eller blev rykket op, han var kun yndlingsspiller, og plagede Arne Sørensen, vores gamle landstræner, med at han skulle tage fat i Søren Lerby. Og Arne han sagde, ja, han er kun 16 år, lad os nu lige se tiden an. Men Frank han blev ved. Og så til sidst så sagde Arne til mig, Karin, kan du ikke tage ud og så se på ham? Og er det noget, så se om du kunne få lavet en aftale. Og det gjorde jeg så, og jeg var derude og Søren spillede for Hedehusen, og var hans far, Kaj Lerby, gammel 3-spiller, han var træner, og bagefter så talte jeg med dem, og Søren han ville jo gerne ud og spille sammen med Frank. Og hans far sagde, du kommer sgu aldrig på første hold derude, men det må du selv omknægte. Det gjorde han jo så, han kom om sommeren der, og han nåede at spille 13 kampe, inden de røg afsted til Amsterdam. Der var stor interesse, og på det tidspunkt, hvor både Søren og Frank spillede på første hold det efterår, jamen, der havde vi ikke under 5.000 tilskuere i Sundby Idrætspark der. Og de var trofaste, og vi slog alle de store hold der. Og det var besnærende for fodbold, og jamen, det var en skøn tid. Så kommer der et tilbud fra St. Pauli, at de vil godt have Frank, eventuelt også Søren.
Men det siger de nej til, fordi næsten samtidig så kom Michels ned fra Ajax Amsterdam, som var et meget stort navn, og Ajax havde jo lige vundet Europacup og Cruyff og så videre der, så det trak jo mere. Så Frank og Søren tog med deres fædre ned til Amsterdam efter turneringen her, og fik lavet en aftale. Og de skulle så allerede starte 1. december 1975. Så vi var et par stykker, der var blevet inviteret over til Frank, Erling Rydbjerg, gammel træner her, førsteholdsspiller, og Ole Blok, også en gammel førsteholdsspiller, og som var i UK på det tidspunkt, hvor jeg var stoppet. Jamen, så fik vi sagt pænt farvel der, til dem der. Og det var en omvæltning. Der skulle lægges øl væk, der skulle lægges cigaretter væk. Det der med cigaretterne, tror jeg, var det værste, men med de træner, de havde dernede, der kunne de hurtigt se, de røg, ikke? Og så blev de jo simpelthen tæsket igennem der, så de kastede op. Det var en ny hverdag for dem i hvert fald, men de stod igennem, og de har jo bredet dansk fodbold. Der er jo sket meget af deres kære, også efter selve den aktive fodboldkære. Du snakker stadig lidt med dem den dag i dag. Ja, altså Frank, han er jo det, man kalder sportsdirektør rundt omkring der, og har jo næsten været i alle de store klubber der. Da han blev solgt fra Ajax til Valencia, der var han jo så forrygende en spiller, så Milan de ringede og sagde, at han kunne selv bestemme, hvad han ville have. Der sker så det, han rejser sig fra en stol ved swimmingpoolen, og så var knæet ødelagt. Han blev opereret, fejlopereret, og i over et år, der var han væk. Og så spillede Morten Olsen og et par andre danskere i Anderlecht, og Morten, han var anfører, så han har sagt, at Anderlecht skulle tage Frank. Og han kom så der til Anderlecht og spillede et år, eller to, og så kom han til PSV, Philips, hvor Søren var og Ivan var, og der spillede han jo så et par år, og så, jamen, så tog han en træneruddannelse og var træner nede i Holland der for at blive diplomtræner. Det er ikke let i hvert fald. Men det blev han. Han har så aldrig praktiseret som rigtig cheftræner. Han var hjælpetræner, og han ringede en dag til mig og sagde, nu skal jeg ikke blive sur eller mærkelig, hvis der står, at jeg er blevet fyret hernede fra. Det er ikke, fordi jeg ikke har gjort det godt nok, men jeg har bare fortalt den træner, vi har, han er ikke rigtig klog. Så han blev fyret, og jamen, så blev han sportsdirektør i PSV der, og Franks forse, det er at se unge spillere. Han kan se noget, vi andre ikke kan se. Og jeg må indrømme, altså bare for et par år siden, vi var inde i parken, jamen, så ser vi jo vidt forskelligt på fodbold. Jeg sidder og ved underholdelse, ikke? Og så siger jeg, ham der, den klovn, der er nummer to der på ryggen, der, han kan sgu da ikke ret meget. Ej, nu må du holde op, sagde han. Prøv lige at se. Han dækker den og den, og han har øje for det og det. Så sagde han, ja, okay. Så der er sket meget i vores tid, sagde jeg så. Men underholdende, det er det sgu ikke i hvert fald. Men Frank er dygtig, og han røg jo så til Tottenham først. Og der brød han kontrakten, fordi der var Abramovic ude efter ham til Chelsea. Og så røg han det over, og der fik han større beføjelse vedrørende ungdomsarbejdet. Og på et tidspunkt, jamen, så havde Abramovic fået en henvendelse fra Hamburg Sportsforening. Og han sagde til Frank, jeg synes, du skulle tage det over, eller dernede til Tyskland. Og der var han så, indtil han blev fyret, det gik ikke så godt, og han røg lidt i klins med mange af de store kanoner, der havde spillet det af USA'er, og hvad pokker de ellers sidder der. Så røg han så videre, og hvor røg han egentlig så hen? Han tog bare, der var han røg til Park i Grækenland. Ja, så røg han til Grækenland Park der. Og der var så meget uro, den var en russer der, som mente, at når han havde tid løst, så skulle Frank bare stille det, og det kunne være klokken 3 om natten, hvor Frank lå og sov, og det synes han ikke var så sjovt. Så i forening så stoppede de med det, og det gjorde han så. Og så, ja, så var han til Anderlecht lige pludselig der, ikke, efter han havde gået og sundet sig. Men det var heller ikke lige sagen, fordi de havde, mærkeligt nok, en spillende træner i sådan en stor klub som Anderlecht der. Og derfor var Frank og ham sådan lidt på kant. Så til sidst så sagde Frank, jamen okay, det var så dig, der bestemmer som træner, og så sidder jeg bare her. Og så blev han så fyret på et tidspunkt der, ikke? Så det er sådan set lidt af det. Ja. Men, og Lerby har du også? Lerby, han gik i den anden ende der. Han var gift med en sangerinde dernede i Holland, og hendes far havde et kæmpe konsortium med kødvarer. Pludselig så solgte Søren kød. Men samtidig så var han interesseret i at blive agent, og han røg jo så til Bayern München,
og de pludselig ansatte ham som træner, og det kan vi godt blive enige om, det var ikke en stor succes. Tænker på, at de tabte 6-2 til 1903 der. Og det var på det tidspunkt, hvor Brian Laudrup var dernede også, og Søren bliver så fyret der, men har et fantastisk forhold til tyskerne. Og hver gang Bayern München skulle bruge en spiller eller noget, så skulle det gå gennem Søren. Så der havde han altså nogle gode kontakter der. Og i Holland havde han altså også. Han har været over mange af de store stjerner der, når de skulle sælges videre. I dag er det så hans kone og hans søn, der driver virksomheden der, og Søren sidder og hygger sig nede i Portugal. Vi skal tilbage til nogle af de her specielle historier, du har fra fremadtiden, hvor du var meget involveret i rigtig mange år. Hvad er nogle af de bedste historier, som du sådan, når du tænker tilbage, når vi sidder hernede? Jamen altså, der er jo sjove historier, og der er selvfølgelig også nogle triste. Når man taber, så er det altid trist. Når man vinder, så er det sjovt. For dengang jeg trådte til, der havde man jo ikke betalt fodbold. Det bestod i, at vi fik en god frokost sammen med vores hustruer i klubhuset her, som var stopfyldt. Der blev holdt taler, og der blev skålet, og så videre der. Og så efter turneringen, så fik vi som regel en rejse. Det kunne være til Mallorca, det kunne være Costa del Sol, det kunne være Tyrkiet, og jeg ved ikke, hvor vi ellers har været henne. Men altså, dengang var kravene, at man skulle spille en kamp. Så derfor var der altid arrangeret en eller anden kamp der i udlandet. Og det var belønningen, man fik dengang. Der var heller ikke noget, der hed tabt arbejdsfortjeneste. Jo, hvis man kunne dokumentere, at det havde kostet 500 kroner at blive væk, jamen så kunne klubben godt betale det. Ja, ikke? Men ellers var der ikke noget. Så er der så de andre historier. Vi havde jo en, da jeg kommer til, der kendte jeg så Poul Mathiesen, som nåede en enkelt landskamp på A-landsholdet. Og jeg glemmer ikke en kamp, vi var i Odense. Og jamen, vi slog OB derovre. Og bagefter så stemte man altid om, hvem der var dagens bedste spiller der. Og så fik man et ølglas og et snapseglas med Frem Amager og logo på. Og der blev delt sadler ud. Vi var 15 mand der, ikke? Der var 12 spillere, og så var der UK og træneren der. Og de blev så samlet sammen. Og så pludselig så var der altså 15 stemmer på Poul Mathiesen. Og så havde vi Lille Vigo, som har været en tur i Charlton også der. Og Castro-spiller kom til Fremad, og det gik jo lige pludselig over for ham. Og så sagde han, hvad fanden, Poul, har du stemt på dig selv? Så kiggede Poul lidt, og sagde han, ja, men jeg var den bedste. Så det er jo sådan noget, der er sjovt der. Det bringer latteren frem der, i hvert fald i sådan et omklædningsrum der. Og det var overraskende, vi havde vundet der. Og jeg tror, dengang der sendte man lidt i radioen der. Jeg tror nok, folk var sådan meget overrasket over, Frem Amager pludselig vandt 3-2 derovre. Så... Men dem er der jo masser af de historier. Der er jo også nogle, man helst ikke skal fortælle. Jo, ikke? Men skal jo helst ikke genere nogen i hvert fald. Nej, det er jo det. Og man kan sige, apropos det her med de her historier, som vi både talte om, før vi startede interviewet her. Der skete jo også noget med fodbold i 70'erne, ikke? Jo, det gjorde der. Absolut. Altså, det var jo gerne sådan, når vi spillede i Sundby Idrætspark, så var vi mere eller mindre usårlige. Men når vi skår Storebælt der, så... Ja, jeg lige vil sige, halvdelen af de kampe der, Silkeborg og Esbjerg, hvad pokker de hedder, dem tabte vi som regel med en 5-6-0 der, ikke? Men herinde, der var der sgu ingen, der kunne slå os der. Og der havde vi en fantastisk opbakning for tilskuerne. De havde smurt stemmebåndet inde der, og det var gode dage for dem, der samlede flasker i hvert fald. Nu talte vi jo med Salle omkring lige præcis 1972, ja. Hvor vi spiller den kamp mod Esbjerg, hvor der er flest tilskuere. Hvad husker du allertydeligst for den kamp mod Esbjerg? Jamen, det var jo ikke så professionelt. Det var jo sådan, så aften før, der var vi hjemme hos os, min kone og mig, en lille lejlighed, og vi fik lidt at spise og skulle lade op til den her kamp der, og der blev der set lidt fjernsyn. Det var også det hele der, at spille lidt kort og sådan noget lignende. Det var opladningen, og Frank Skøtte var anfører på det tidspunkt, og så skulle vi selvfølgelig lige nævne, hvem der blev straffet, hvem der sparkede, så ikke kunne stå og slå som det derinde. Og det sagde Frank Skøtte, den klarer jeg. Og det endte jo også med, eller vi fik et strafspark ned mod Jyllandsvej, og Frank Skøtte sparkede, og jeg tror, jeg satte den ramme kirketårnet over på Jyllandsvej der. Men alligevel så fik vi 2-2, og det var nok til, at vi klarede den. Der var 8.981 eller 891 tilskuere eller sådan noget lignende, og folk stod op på hallen deroppe. Det var også den eneste kamp i Danmarksturneringen, hvor der var afgørelsen ikke var truffet inden om oprykning og nedrykning. Så det var sjovt. Og så, ja, så var man træt bagefter. Ja, det kan du blive mig ind. Hvis vi nu tager udgangspunkt i det i dag nu, du mødes jo stadig med nogle af, skal man sige, de gamle spillere og gamle medlemmer generelt, som har givet en
fantastisk stor hånd til klubben gennem mange år. Hvem plejer du at se kampene med i Sundby? Ja, det er sådan. Jeg ser jo nogle af de gamle. Her den sidste kamp, det var Poul Mathisen. Så blev smidt væk nede fra hjørnet dernede. Der måtte vi ikke stå mere. Altså, der må kun være de 500 tilskuere, ikke? Ellers er det vel nok mange af dem, man har spillet sammen med. Og så møder man nogen derovre alligevel, altså står og sluder. Altså, når jeg har været der igennem mange år, jeg har altid kommet i Sundby Idræts Park, uanset om jeg har været leder eller ej. Og jeg bliver så skidesur, når vi taber. Og jeg må indrømme, jeg gik et kvarter før i søndags, da vi tabte 1-0 der til Køge, ikke? Vi har hele spillet, man kan ikke score mål. Det er ligesom, vi er bedst, når vi kommer blæsende nedefra. Og det har nok været vores forårs, og så er vi ligesom blevet, lige pludselig så er vi for gode, og så kniber det, fordi så stiller de det, der hedder parkerbussen dernede. Ikke? Det er vi ikke gode nok til at lukke op, men jo, man brænder for de blå der, stadigvæk. Hvad ser du generelt? Nu taler vi omkring fodbolden, og som du siger der, nu presser vi godt på mod Køge. Det er jo nærmest det er vanvittigt, at vi ikke får Brygge mere derfra. Kan ja, vi jo begge to godt sige, ikke? Jo, både Køge og Kolding. Ja, set, og Kolding ikke? Også, ikke? Ja. Hvad ser du, når du kigger på banen nu, i forhold til de spillere, der løber rundt derinde? Hvad tror du på potentialet? Jamen altså, det er jo en anden bane, end den vi andre spillede på, ikke? Nu er det kunststofbane, og det går hammerne stærkt. Eller også er mit syn blevet dårligere med alderen, det ved jeg ikke. Men en af tingene, og jeg synes jo, vi har nogle forrygende spillere der, ikke? Og når det kører for dem, så går det eddermame stærkt, for at sige det rent ud, ikke? Men der er så også, nogle gange går det for stærkt, og så går det hurtigt den anden vej der. Det er nok der, det kniber lidt, ikke? Men jeg synes stadigvæk, det er en fornøjelse at komme op. Selvfølgelig er det sjovt, når vi vinder.